I dag skal vi kigge på halveringstykkelse for gammastråling. Og det vi gør, det er, at vi tager en gammakilde, og så sætter vi en geigertæller op, og så vil vi sætte bly på, og så måler vi strålingen. Så ser vi, hvordan strålingen aftager med tykkelsen af bly. Lad os lige kigge på teorien i det. Intensitet vil aftage med tykkelsen, så vil det forholde sig sådan, at intensiteten er startintensiteten gange e i minus, og det her det er sådan linear absorptionskoefficient.